Hej derude. I dag vil jeg filme den spørgsmålsrunde, som jeg har snakket om i en tidligere video. Jeg er rigtig glad for mine spørgsmål. Jeg har bare været super til. Så mange tak for alle de spørgsmål, jeg har fået. Det er rigtig dejligt at vide, at I gider at stille mig nogle spørgsmål. Så det er bare helt super. Så vil jeg også gerne sige undskyld for den her lys. Jeg ser meget bleg ud lige nu. Det er fordi, jeg sidder hjemme hos min far, og det er noget lortevejr, og der er bare ikke rigtig noget, der gider at fungere lige nu, så det må jeg meget undskylde. Det håber jeg ikke bliver ordentligt. Så jeg tror, jeg vil begynde i hvert fald. Første spørgsmål. Det værste for dig ville være, hvis... Det værste for mig ville være, hvis at der var nogen, som jeg holder af, og som jeg elsker hele mit hjerte, havde det dårligt, fordi at jeg hader at se nogen, jeg elsker, have det dårligt. Jeg kan simpelthen ikke klare det. Jeg vil, altså, det er virkelig, det vil være det værste for mig, det er helt sikkert. Hvordan endte din værste brænder? Ærligt, jeg kan virkelig ikke huske det. Det kan jeg virkelig ikke. Nej, det kan jeg ikke. Hvad glæder du dig mest til i den her uge? Jeg glæder mig nok mest til, at jeg skal holde fødselsdag for min lillebror på søndag. Sammen med min familie. Så det bliver rigtig hyggeligt. Hvad skal du i dag? Jeg skal ikke rigtig noget specifikt i dag. Jeg har lige fået sommerferie i dag. Og vi fik fri kl. 10:30, tror jeg. Så det var også helt super. Og lige nu der sidder jeg i Jylland, i det kolde mærke i Jylland. Og jeg er alene hjemme hos min far, fordi at min mor og far er ude og spille golf. Og min lillebror er på arbejde, så ja, jeg sidder egentlig bare med min hud heroppe i Jylland. Alene. Lige nu. Ej. Næste spørgsmål. Forklar dagens outfit. Der er ikke så meget at forklare. Jeg har en trøje på fra H&M. Den er mørkeblå med striber. Og så har jeg bare et par sorte bukser på. Pieces. Og et par sorte sokker. Og så har jeg min halskæde på, som jeg har fået fra Mads. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, om I kan se det, fordi det her webcam, det er ikke særlig godt. En flot blondine. Camilla Olsen, hun er rigtig flot. En flot brunette. Nana Grave. Tror jeg, jo. Og det er ikke fordi, at der ikke er nogen andre flotte blondiner eller brunetter, for det er der rigtig mange. Men nu er det bare lige sådan nogle, jeg lige kom i tanke om med det samme. Så ja, de to i hvert fald. Hvem er den dejligste dreng, du kender? Den dejligste dreng, jeg kender, det er Mads. Det er helt sikkert. Den mest blondinedumme du kender. Den mest blondinedumme jeg kender, det er Isabella Storm. Og det er ikke noget dårligt ment, og det ved hun også godt. Fordi jeg vælger Isabella, det er fordi, at hun altid kommer med nogle mega sjove kommentarer, og hun kan altid få mig til at grine, og hun forstår bare ikke rigtig noget. Og det er ikke dårligt ment, det håber jeg hun ved. Det er egentlig bare lidt sødt. Ja. Din yndlingssanger. Min yndlingssanger, jeg har ikke rigtig nogen yndlingssanger, som sådan. Jeg har to, som jeg rigtig godt kan lide, og den ene det er Nick, og den anden det er Jake. Så det vil sige Nick og Jay. Jeg synes bare, at jeg har kunne lide dem lige siden jeg var helt lille, og jeg har haft plakater af dem, jeg har haft plader med dem, jeg har haft musik med dem, jeg har fulgt med i deres liv, og jeg har virkelig været en fucking stalker af dem, altså virkelig. Jeg synes bare, at deres tekster, det giver så meget mening med livet, og deres tekster, de gør mig bare så glad, og de får mig bare til at tænke over nogle ting, som der ikke rigtig er nogen andre, der kan få mig til at tænke over. Og så har jeg været til koncert med dem, og ja, de to, de er bare perfekt. Kender du det, når man får et spyd igennem analhullet, og så det rører op igennem munden? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Min smukke skat. Mange tak, Mads. Fordi du har fortalt mig, at det var dig, der skrev det. Du er så dejlig. Tak, Mads.
Ved du, hvor man kan adoptere en abe? Nej, det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg ikke. Hvor skulle jeg vide det fra? Nej. Hvor mange mælkesnitter spiser du i døgnet? Jeg spiser ikke mælkesnitter. Jeg synes, det er underligt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal sige. Nej, det gør jeg ikke. Jeg spiser ikke mælkesnitter. Hvad synes du om Amalie Skovbos? Jeg synes, Amalie er en super dejlig pige. Meget ærlig og meget åben om alt. Så hun er også utrolig smuk. Ja, hun var rigtig sød. Hvis du skulle have et andet navn, hvad skulle du så være? Jeg tror, jeg vil vælge Cecilie eller Sofie eller et eller andet sådan. Jeg kan bare ikke lide mit navn, jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes, det er underligt. Og det er ikke for at kritisere jer, der hedder Rikke, men det passer bare ikke til mig, synes jeg. Nej. Er du forelsket? Ja, det er jeg. Jeg er rigtig, rigtig forelsket. Jeg forelsker min kæreste. Så det vil også være underligt andet. Jomfru? Nej, jeg er ikke jomfru. Hvad laver du lige nu? Lige nu, der sidder jeg og laver den her video. Så ikke så meget andet. Hvis du kunne få superkræfter, hvilke skulle det så være? Jeg ville gerne kunne læse andres tanker, eller flyve, eller helt awesome. Det kunne være sejt. Den person, du nogensinde har været mest forelsket i. Den person, jeg nogensinde har været mest forelsket i, er Mads. Jeg er helt forelsket i Mads. Ja, Mads. Hvor mange followers har du på Formspring? Jeg tjekker lige. Jeg har 462. Ja. 462. Hvor mange? Nej. Hvor gammel er du? Jeg er 14 år gammel. Jeg fylder 15 den 9. april næste år. Så jeg er en lille pige nu. Så jeg er 14 år. Ville du klippe dine øjenvipper af for 1000 kroner? Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil aldrig nogensinde klippe mine øjenvipper af for 1000 kroner overhovedet ikke. Jeg vil aldrig nogensinde klippe mine øjenvipper af for 1 million kroner. Jeg kunne aldrig nogensinde finde på at klippe mine øjenvipper af. Nej, nej. Et sted du gerne vil kysse. Ikke noget specielt sted. Nej. Hvordan er det at få så meget hate på Formspring? Rør det slet ikke. Jeg ved ikke hvordan det er at få så meget hate på Formspring. Jeg har ikke tænkt over det. Men det er da ikke særlig rart at få at vide at man er klam og er dum og grim men jeg tager det ikke så tungt, fordi jeg ved det bare nogle folk der er ondt i røven og et eller andet lort. Og det er det altid. Og det er ikke kun mig, der går ud over på min Formspring, det er også Mads. Og det forstår jeg bare ikke, hvordan folk de kan få sig selv til at udstille nogen på den måde. At, nej. Jeg ved ikke, hvordan det er defineret, tror jeg. Jeg er lidt ligeglad egentlig. Ja. Hvem er dine 3 bedste veninder? Jeg har ikke nogen sådan bedste veninder som sådan. Jeg har en masse rigtig, rigtig dejlige veninder. Og de ved også godt selv, hvem det er. Så det er ikke noget, jeg behøver at sidde og svare på her. Hvordan kan det være, at du begyndte at videoblogge? Hvordan fik du ideen til det? Jamen, jeg har længe tænkt på, at jeg vil begynde at videoblogge bare sådan lidt. Ikke så meget, men bare sådan lidt. Fordi jeg tror, det kan være rigtig sjovt. Og nyt og spændende. Og hvordan jeg fik ideen til det, det er nok, jeg har bare siddet på YouTube og kigget rundt, og jeg tror, det kunne være meget sjovt. Så ja, det prøvede jeg så også. Altså, nu er jeg bare at være helt vild med det, så det er helt fedt. Hvordan fik du ideen til det? Ja, det har jeg ikke svaret på. Savner du, hvad er vores bedste minde? Vores bedste minde, det er, da vi sad ude i bålet, eller sov ude i bålet.
Så det kunne jeg rigtig godt lide. Og nu har jeg også lige fået 4 eller 5 nye spørgsmål. Nej, 4 spørgsmål, som jeg også vil svare på. Har du trusser eller g-streng på det? Trusser. Er det turn off, hvis en pige er kraftig eller lidt buttet? Nej, det synes jeg ikke, det er, fordi jeg er selv lidt buttet. Nej, jeg er selv lidt buttet, så nej, det vil jeg ikke mene. Ja. Poste et billede af den person, der sidst skrev med. Jeg kan ikke poste et billede med den person, der sidst skrev med. Var Camilla Olsen. Og hun er smuk. Ja. Det var egentlig det. Jeg håber, I kunne bruge spørgsmålene til noget, og jeg håber, I kunne lide videoen. Og hvis I kunne lide videoen, så like videoen. Og kommentere og abonnere. Og ja, det vil være rigtig dejligt. Ja, det var egentlig bare det. Vi ses. Ha' det godt.